Hvad så alle sammen? Velkommen til Krause FIFA, velkommen til episode 1 af en ny serie, vi starter på min kanal. Endnu en ny serie, jeg starter i FIFA 17. Det er altså lige udkommet spillet, som I nok ved. Og jeg har allerede startet en ny serie, eller faktisk to nye serier. Den ene er Rejsen, som der er rigtig mange af jer, der tog imod os. Jeg tog godt imod os, og så er der altså Ultimate Team projektet, som jeg uploadede i går, som der er sygt mange af jer, der har taget virkelig, virkelig godt imod. Og det skal jeg altså have tusind mange gange tak for, virkelig. Men det er kun Rejsen og, hvad hedder det, Ultimate Team serie. Hvad med karriere? Der er også mange, der har spurgt efter det. Jeg tænker, ved I hvad, her er den. Der var så mange af jer, der elskede at se Kongerne af Premier League, som jeg lavede i FIFA 16, og jeg nød virkelig meget selv at lave den. Og det fik mig ligesom lyst til at tænke, okay, så burde jeg, så kunne jeg virkelig også godt lave en FIFA 17 karriere mode også. Så det gør jeg altså her. Og vi er her på FIFA 17, som I kan se her. Vi står klar til at skal gå ind på en ny karriere mode. Og den karriere mode, hvem jeg skal lave den med, det har jeg altså ikke sagt endnu. Og jeg holdt det faktisk hemmeligt i lang tid, også helt tilbage fra da jeg lavede, hvad hedder det, Kongen af Premier League. Der gad jeg heller ikke at sige, hvem det var. Men nu kommer det altså frem. Hvis I ikke har kunne se det på thumbnailen endnu, så kan jeg vise jer det med det samme her. Boom. Watford Football Club fra den engelske Premier League. Og vi kan se, der er kommet en hel masse nye ting. Jeg har slet ikke spillet karriere mode i år. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har osv. Men jeg skal altså lige se, der er kommet, som sagt, alle de her nye ting her. Vi kan se forventningerne fra bestyrelsen. Der er pludselig kommet mange flere til. Altså, hvad er det? Nu er det ikke bare sådan, for eksempel, der står succes i hjemlandet osv. Det er jo selvfølgelig, ja, hvor godt du klarer dig i ligaen osv. Nu er der også lige pludselig økonomi og talentudvikling og alt muligt. Vi kan selvfølgelig se, at forventningerne er meget lave. Hvilket man også kunne forvente, når man tager over et hold som Watford. Der står også lidt forskellige info op i højre hjørne. Ikke noget spændende, jeg tænker mig at læse eller så videre, men ja, ikke nok med, at vi bare starter en karriere mode med Watford, så er der også et lille bitte twist, eller faktisk et meget stort twist, til serien her. Og hvad det er, det kan jeg lige vise jer, når jeg lige hurtigt får lavet min træner. Boom. Således kommer altså til at se ud. Ikke noget specielt over ham, det er ikke noget, der går sådan forfærdeligt meget op i selvfølgelig, men Mads Krause hedder han, er fra Danmark, kan til at se at ledes ud, har short og slips på, basically. De ting, vi kommer til at spille på, det er, jeg starter uprofessionelt. Jeg ved godt, jeg spillede legendarisk tilbage i FIFA 16. Problemet er, jeg vil gerne lige sådan lære spillet hurtigere at kende, så vi tager bare lige et par kampe i starten på professionel, og det burde ikke være noget problem at spille på, og så derefter sætter vi den med det samme selvfølgelig op på verdensklasse. Hvis det så også er alt for nemt, så sætter vi selvfølgelig op på legendarisk, men indtil videre bliver det nok lige professionel først, og så verdensklasse lidt senere. 4 minutter per halvleg spiller vi med. Euro, altså alt det andet her, det er jo faktisk ligegyldigt. Europæisk hold første sæson, altså det. Det, altså, de har ikke kvalificeret sig, så nej, det skal vi selvfølgelig ikke have med. En transfervindue første sommer fra selvfølgelig. Boom, let's go. Så er vi altså i gang med den her karriere mode. Og vi kan se, at vi er blevet inviteret til de her, hvad kan man sige, pre-season turneringer, som der altid er. Og jeg tænker, vi sådan set, altså det er jo fint, jeg vil faktisk gerne være med til at spille dem. Jeg tænker, ja, vi skal bare tage den her. Altså, det er fine modstandere, vi faktisk skal op imod. Ikke alt for svære, men heller ikke sådan nogle helt vildt nemme modstandere. Så det tænker jeg bare, vi gør 9,2 millioner penge til dem også. Vil jeg ikke sige nej tak til. Lad os bare sige det sammen. Og første mail her har vi altså fået i vores indbakke. Det er lidt noget nyt det her. Normalt plejer du bare at få sådan en mail med. Det her skal du gøre i ligaen. Det her skal du gøre i Champions League. Det her skal du gøre i dit dat og så videre. Her står der lidt noget andet. Du kan se alle de modstandere herinde åbenbart. Og det er selvfølgelig dem, vi så i starten også. Altså, Der står faktisk ikke engang nogen. Nå, det er fordi vi ikke er med i noget internationalt selvfølgelig. Glem det. Der står bare slut med i tabellen og nå frem til 8-delsfinalen i FA Cup'en. Den synes jeg faktisk lyder fint. Den kan jeg godt gå med til. Hold stigningen i lønudgifter til spillere under 10%. Okay, au. Det er sådan nogle nye ting, jeg synes, der er fede, de har puttet ind, men som man nok også lige skal vende sig til, når man laver en ny karriere, fordi jeg har det sådan lidt. Det er sgu aldrig noget, jeg har tænkt over det der, så. Stigning i lønudgifter til spillere under 10%. Okay, så vi skal passe på at give dem alt for meget i løn. Men det er lidt et problem. Vi må se, hvad vi kan gøre ved det. Hvad er overblik? Ja, det er bare overblik og målsætning her selvfølgelig. Talentudvikling. Så kan man trække med én spiller fra ungdomsakademi til positionen som midtbanespiller. Okay. Og sidst men ikke mindst, skal vi kontrakte med én vigtig førsteholdsspiller på en position som angriber. Okay, så det er sådan lidt. Ja, der er det der med, at altså at skabe hype omkring klubben. Sign lidt sådan mere spændende spillere, noget folk gider at se på, noget der kan tiltrække fans og så videre. Det synes jeg er cool, og det vil jeg meget gerne. Hov, nu kommer jeg til at du kan nok se det alligevel. Det sådan noget synes jeg er cool. Sådan noget vil jeg faktisk rigtig, rigtig, rigtig gerne gå op i. Men nok med ligegyldig sniksnak. Nu er det så tid til, så vi kan se her.
og komme i gang med, hvad den her serie rent faktisk kommer til at gå ud på. Finansiel virksomhedsovertagelse hedder det altså det, vi køber her. Og mere eller mindre så betyder det, at budgettet, som I kan se, altså budgettet i din karriere automatisk, eller bliver, altså bliver forøget automatisk. Så det vil sige, det er lidt ligesom, der er sket med Chelsea, med City i virkeligheden osv. Altså der kom en eller anden rig mand og taget over og bare har spyttet en hel masse penge i klubben. Og det er det samme, vi gør her med Watford. Det er det, der sådan mere eller mindre bliver målet med serien. Det er altså, vi skal tage Watford fra bare at blive sådan en middelmådig Premier League-klub til at blive topklub i Premier League på 3 sæsoner. Så det er ligesom i kongerne af Premier League sidste år, hvor det gik ud på at vinde Premier League på 1 sæson. Her skal vi vinde Premier League på 3 sæsoner. Max i hvert fald. Gælder om at tage Watford helt dernede fra den dårlige side af tabellen til helt op i toppen af tabellen. Og det bliver altså mega, mega spændende. Jeg har aldrig prøvet at bruge det her før faktisk, finansielle virksomhedsovertagelse. Så jeg tænkte, det kunne være sjovt at se, hvad man kan gøre med det. Og så går det egentlig bare som sagt ud på bare sejl, altså bare bygge det fedeste hold, du kan. Altså vi kan med det her. Og så ser vi, hvad det fører til. Så ja, lad os købe tingene med det samme. Indløser genstanden, bum. Så går jeg ud fra, at sådan det fungerer nu, at nu er vi gået ind i karrieren igen. Så går der lige et par dage, så får vi en mail om, bum, der er en eller anden rig mand, der har spyttet penge i klubben, og vi får en hel masse millioner. Så ja, det bliver fedt. Og dum, hvor er det egentlig også et spændende hold, Watford har, når man tænker over det. Altså nu er det ikke, jeg vil ikke gå så meget dybt med det selvfølgelig, men altså Pereira kender vi jo alle sammen. Kapur gjorde det rigtig godt i virkeligheden her for det seneste. Igalo, Dinia foran Suniga på venstre bakken. Kabul, forsvaret, Amrabat, Kennedy udlån fra Chelsea, Kavarsele, bestet i forsvaret der. Jeg har også hørt, at ham her Okaka skulle være rimelig vild, sammen med succes og Holebas. Altså der er mange, mange spændende spillere. Det var også en af grunden til, at jeg valgte dem. At det ikke bare sådan lidt random hold, ligesom Stoke, sådan lidt kedeligt hold, forstår mig ret. Jeg synes, at Watford har nogle spændende spillere, noget man rent faktisk kan udvikle, så det var derfor, jeg valgte dem. Men ja, jeg vil ikke gå for meget dybt med det her. Jeg sætter bare lige personligt en holdopstilling, hvad jeg tænker, man kunne køre med. Og så prøver vi den i de her venskabskampe, eller ja, den her venskabskampsturnering, vi har her om lidt. Og det her, det bliver mere eller mindre, hvad vi kommer til at køre med lige det første stykke tid. Eller måske faktisk bare i én kamp, sådan ligesom afhængigt af, hvor godt det kommer til at blive. Vi har ikke så mange kanter, det er selvfølgelig noget, jeg kan signe, hvis det er. Jeg kan også godt lide, at bestyrelsen siger, at vi skal signe en angriber. Og vi har bare sådan 20 angribere. Prøv at se, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 angriber. 7 angriber plus Amrabat. Også godt kan spille angriber. Som I kan se. Og kan vide, hvor mange andre vi har, der også godt kan spille angriber. Altså det er rimelig vanvittigt. Kender de for den sags skyld også. Så jeg ved ikke, hvad de har tænkt sig med, at vi skal signe angriber. Men okay, vi finder ud af det. Som I kan se, altså det her, det bliver sådan nogenlunde holdopstilling. Jeg tænker, jeg gerne vil prøve Kaká foran sammen med Gattler. Ja, vi finder ud af det i hvert fald. Lad os bare sige det sådan. Ellers altså, det er en 4-1-2-1-2 smal formation. Det vil sige, at du ikke har venstre og højre midt, men du har bare to ekstra CM'er i stedet for. Hvor jeg så kører med Pereira her. Og Berami. Så ja. Mere eller mindre det. Lad os lige få taget at kigge på nogle af de forskellige transfers, vi kan lave osv. Og bum. Således ser det altså ud. Det tog mig lang tid at kigge på faktisk, fordi Watford har utrolig mange spillere på sådan forskellige positioner. Jeg vil lige prøve at vise jer noget sjovt her faktisk. Altså prøv at se alle de angriber, vi har her. Alle de angriber, næsten hele tiden fyldt med bare angriber. CB også for den sags skyld. Prøv at se, det her er det vildeste. 6 højrebacks. 6 højrebacks. Godt nok en af dem udlånt, men stadigvæk. Det er rimelig vanvittigt. Men anyways, det var ikke det, jeg ville så meget vise jer. Det var egentlig bare mere, hvad jeg har gjort ved det her hold her. Det vil sige, jeg har smidt en hel masse spillere på leje. Og de fleste af dem, det er egentlig bare unge spillere, som I kan se. 19, 18, 21 osv. Der er lige en enkelt en Mayapa også. Det er fordi, at han kommer jeg ikke til at bruge. Men jeg forventer, at han kunne overtage en position som reservehøjeback. Fordi vi mister en af dem her, når sæsonen er slut. Så derfor holder jeg lige ham endnu og ser, hvad vi kan gøre ved det. Men resten, det er bare unge spillere, jeg ikke kommer til at bruge. Så vi skal bare kan lege ud, se hvad de kan osv. Så ja. Jerome Sinclair, jeg skulle lige sige, at det er Scott Sinclair, så sådan, okay. Så god er han dog heller ikke. Eller så lav rate er han dog heller ikke. Men vi kan også se, at jeg har sat en spiller, par spillere på transferlisten. Blandt andet Paredes. Basically bare de spillere, jeg ikke forventer, vi kommer til at bruge overhovedet. Som ikke er sådan unge spillere, men heller. Altså det er bare nogle spillere, der ikke kommer til at spille på holdet. Basically. Så ja. Således ser det altså ud.
Og ja, jeg tænker egentlig bare, vi skal få simuleret lidt videre. Au, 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 what shit vi fik os her. Damn, jeg simulerede lige et par kampe videre, og så kom den her rige indspytning altså. Hvad skal der ske for det her? Prøv at se, vi kan sætte den på sådan... Vi kan sætte den på 70-30, vi har stadig 73 millioner at handle for. Det er fuldstændig vanvittigt budget her. Og det er altså som sagt det, jeg sagde med, at... Det er ligesom, når der er en rig mand, der kommer og spytter en hel masse penge ind i en klub. Det er, hvad der er sket her, basically. Og dem kan vi altså hente meget, meget, meget godt ind for. Hvad jeg vil hente ind, det vil jeg ikke kigge alt for meget på endnu. Jeg tænker, vi har nemlig en kamp nu her mod Torino. Jeg vil meget gerne spille kampen, bare for ligesom at få en følelse af holdet. Lige komme i gang med sagen og så videre. Så det gør jeg altså, og så kan vi lige kigge lidt på transfers bagefter. Og holdopstillingen kommer selvfølgelig bare til at se således ud, som det var. Jeg viste jer lige før, hvordan vi satte den. Det er egentlig bare standardopstillingen. Jeg kommer også til at køre med den. Bare se, om det her kan fungere. Og hvis det kan fungere, så fortsætter vi selvfølgelig med det. Lave måske lidt udskiftninger her og der, men indtil videre, så bliver det bare det her. Og hvis det ikke fungerer, så kan vi selvfølgelig lave nogle ændringer på det. Så ja, lad os bare komme direkte i gang. Ej, for nu taklet. Jeg må ikke komme igennem på den der. Come on. Sådan. Godt taklet af Kapu. Så kører vi kontra. Amarbart masser af farligt vindende. Jo, okay. For nu til Okaka alligevel. Det skulle så have været første gang, men det er fint. Okaka, imod med målmanden. Det skulle måske have en knap så god afslutning. Jeg havde vel ikke forventet, at han sparker den derfra. Lidt ærgerligt, har vi chancen igen, måske. Bitter Army med bolden, gør det til 1-0 til os. Ja tak, godt spillet. Lidt heldigt, måske vi får bolden igen, men man kan ikke komme udenom, at det er nogle sindssygt gode løb, spillerne tager sig her. Altså det der, det viser bare virkelig klasse. Det løb, han tager, Bitter Army sætter, altså der er ikke nogen forsvarsspillere, der følger med overhovedet. Spilleren direkte bag, med ryggen bag til, jeg tror det var Igalo eller sådan noget, der lagde op til det. Bitter Army, vores midtbanespiller, gør det til 1-0 til os. Godt, det der Kabul også. Solid takling. Så kan vi så køre... Okay, vi får den med alligevel. Amrabat med bolden. Lille fin dragback. Lægger den til Bitter Army igen. Lægger den til Amrabat. Skal det være 2-0? Det er tæt på det ellers. Utroligt godt spillet faktisk. Bitter Army igen løber med frem og laver nogle lækkerier op foran. Er det, vi ikke skår til 2-0 der? Så kan Torino så i stedet for gå ned og få en chance. Egentlig godt indlæg. Slet ikke nogen med. Fantastisk redning af Gomez også. Egentlig sygt godt content rigtig for kørt det Torino. Rigtig, rigtig god bold, han ligger med. Der har jeg slet ikke dækket op, men fin redning af Gomez. Det er godt lavet. Han må ikke komme ud af ladenægget. Fint højt presspil, vi ligger her engang. Får næsten... vi skal have fat i bolden der. De må ikke komme igennem på den der. De må altså ikke spille sig igennem så let. Come on. Indlægget der. Den får vi fat i. Så kan vi så køre kontra. Ducouré. Ja, løber bare stille og roligt med bolden. Ingen grund til at tage nogle forhastede beslutninger. Videre til Amrabat. Faktisk en fin aflevering. Kan han komme igennem? Amrabat har stadig bolden. Skal det være 2-0? Det skal det da. Hold da kæft. Amrabat, vigtigt. Vi stiller ham op på angriberpladsen og viser, han kan det der. Fordi det var faktisk der, jeg ville bruge ham til at starte med. Jeg troede, han bare angriber i spillet. Viser sig så, at han er offensiv midt åbenbart. Det må han jo så have spillet for Watford det seneste stykke tid. Men jeg kan bedst lide ham på angriberpladsen, og der ser vi også bare, hvorfor. Det er altså virkelig, virkelig stærkt gået af ham. Holder bare fat i bolden. Også et fint løb, du kunne vi skiftede ham ind. Jeg ved ikke om det tæller sig med det sidste, fordi han faktisk blev taklet af Amrabat. Jeg går ud fra det gør. Burde det gøre i hvert fald. Fint og glad af ham forarbejde. Og så selvfølgelig Amrabat gør det til 2-0. 3 minutters tilkendtid. Skal vi nå hans sidste chance, der bliver ført af. Så er det nu i hvert fald frem til Bitter Army. Okay, han er godt nok. Han er smadret. Spiller han bare stille og roligt rundt, I guess. Over mod Ducouré. Det er faktisk en fin aflevering. Godt set. Har vi succes med? Lægger Nate til Kennedy på venstre bakken. Og bliver faktisk taklet. Okay, vi får ikke lov til lige at få det sidste angreb med. Fint. 2-0 til os i vores første kamp som Watford-træner. Faktisk, jeg er godt tilfreds med, fordi jeg synes, vi spillede godt. Selvfølgelig også kun professionelt, så jeg havde forventet, at vi vandt kampen. Men jeg synes alligevel, Torino var godt med. Men jeg synes all round spillede vi faktisk en fin kamp. Meget, meget lige. Men vi havde selvfølgelig bare lige afslutninger på vores side. Ja, fin debut. Og jeg tænker altså, den første spiller, vi kan tage et kig på, det er Christian Eriksen fra Tottenham. En, vi havde i min konge af Premier League. Karriere i FIFA 16 også selvfølgelig. Som gjorde det rigtig, rigtig godt. Jeg kunne godt tænke mig at prøve ham igen i FIFA 16, FIFA 17. Se hvad han kan. Jeg tænker, at han spiller, der vil passe perfekt ind på holdet i hvert fald. Og have I der på offensiv midtbanen. Og en anden spiller, vi også kunne høre om, det er altså Kurtzema fra Chelsea. En spiller, jeg godt tænker, at vi kunne få fat i en spiller, der vil forstyrke vores bagkæde en hel del i hvert fald. Og så ser vi selvfølgelig, hvad de siger til Chelsea.
Og sidst men ikke mindst, Riyad Mahrez fra Leicester. En spiller, jeg tænker, de skal have sygt mange penge for. Og det er heller ikke en, jeg forventer, vi signer. Men det er bare lidt for at se, hvad vi kan, fordi vi har faktisk ikke en eneste fløjspiller udover Kennedy. Han er bogstaveligt, hvis du går ind under fløjspilleren, står han som den eneste. Vi har ikke en eneste højre ving, højre midt, venstre ving, venstre midt, whatever, udover Kennedy, hvilket er virkelig, virkelig sindssygt. Og derfor jeg tænker, vi kunne måske prøve at gå med den, den vej, i stedet for at prøve at få nogle kantspillere på i stedet for. Se hvad man kunne gøre ud af det i hvert fald. Prøve lidt anderledes formationer. Og jeg tænker bare, hvis vi skulle det, så kan vi lige så godt bare starte ud med at prøve at få fat i brav af en spiller i Riyad Mahrez. Selvfølgelig ikke en spiller, som sagt, jeg forventer vi får, men vi kan altid se, hvad de siger til det Leicester. Og så kan vi tage den derfra. Og i samme øjeblik har vi altså fået et transfertilbud på Ighalo. En spiller, som jeg har sådan lidt med. Hvis vi nu skal ud og have en anden angriber, som for det første, bestyrelsen sagde, og for det andet, som jeg egentlig også godt selv kunne tænke mig at signe, så kunne vi godt bare komme af med nogle af vores. Og Ighalo spillede ikke så godt sidste kamp heller, så har det sådan lidt, hvis det rigtige tilbud kommer, så kunne jeg faktisk godt finde på at sælge ham. Jeg tror, vi kan få helt op til 15,3 millioner for ham, så jeg siger så lige, hvad de siger til 15. Og så tager vi den derfra. Well, tre klubber er vendt tilbage. Spurs, Chelsea og Leicester med vores forspørgsel på de tre spillere, som vi altså har. Ja, har sendt afsted. Christian Eriksen 66 millioner og Riyad Mahrez 75 millioner. Der har det sådan lidt. Mahrez til 75, der siger jeg med det samme. Nej tak. Jeg ved selvfølgelig godt, man kan få dem for meget, meget mindre. Det er jo bare, hvad de siger, de skal have for dem. I know. Men alligevel, altså det er mange penge alligevel. Og hvis vi ikke engang kan få Mahrez for sådan 50 millioner, hvilket jeg tror bliver meget, meget, meget svært at få det billigere end det overhovedet, så får vi et problem i hvert fald. Så det tænker jeg ikke, vi gør. Det samme med Christian Eriksen er lidt svært måske. Det jeg tænker, vi kunne gøre, det er prøve at fyre sådan noget som, lad os sige, 25 millioner, og så måske en anden spiller, jeg ikke tænker, vi kommer til at bruge så forfærdeligt meget, hvem end det så kunne være. For eksempel sådan en som Ighalo. Lad os prøve at sige 35 millioner, ja 35 millioner plus Ighalo, lad os se, hvad de siger til det. Og så har vi selvfølgelig Kurzawa i Chelsea, kun 28 millioner faktisk, er sygt, sygt billigt for en som ham egentlig. Har det sådan lidt, jeg vil gerne lige prøve først, bare låne ham. I en eller lad os prøve 2 år. Eller måske 1 år. Jeg tror ikke, de siger ja til 2 år i hvert fald. Lad os prøve 1 år, ikke? Og så med en købsklausul på, lad os sige, 20 millioner. Lad os bare lige se, hvad de siger til det i hvert fald. Og med lad os se, hvad de siger til det, så mener jeg faktisk først i næste episode, fordi der bliver ikke mere for den episode her. Vi har en kamp mod Lazio her. Jeg har det sådan lidt. Det har været, altså den første episode her er altid lidt længere, fordi der er så mange ting, der skal sættes i stand og så videre. Så har der sådan, hvis vi tager en anden kamp i den her episode, så tror jeg, den bliver meget, meget lang. Måske lige lidt for lang i forhold til, hvad jeg tænker, den skal være. Så jeg tror, vi holder os til det, vi har lige nu. Så det bliver altså også lidt spændende at se i næste episode, hvad de forskellige klubber siger til det. Men mere om alt det, det kommer som sagt desværre først i næste episode. Der bliver altså ikke mere i den her episode her at komme efter lige pt. Som sagt, en hel masse spændende, spændende ting. Det er jo også de første episode. Vi har lige startet serien op og så videre. Det bliver spændende at se, hvad alt det her kan blive til. Og så videre, altså personligt så glæder jeg mig sindssygt, sindssygt meget til bare at fortsætte med det her, fordi det er virkelig, virkelig spændende. Også det der twist, som jeg sagde, at vi fik alle de der millioner fra, fra det der ting, vi havde købt i kataloget, som betyder, at vi har endnu flere penge at handle for. Altså det bliver virkelig, virkelig spændende at se, hvad vi kan gøre med det her hold her. Men for nu, som sagt, så bliver det altså ikke til mere i den her episode her. Lidt spændende ting, vi får svar på i næste episode, selvfølgelig glæder jeg mig også personligt meget, utrolig meget til det. Håber jeg selvfølgelig også, I glæder jer til at se. Så yes, som sagt, jeg har en hel masse millioner at købe for, og jeg tænker sådan lidt, altså hvis der er nogen af de spillere, I kunne tænke jer at se, nogle spillere, I kunne forestille, at vi skulle prøve at hente til klubben, så skriv det alle sammen ned i kommentarfeltet på, for eksempel, det behøver ikke engang at være specielt spillere, men bare positioner, vi skal hente nogen på. Altså enten kom med forslag til spillere, eller skriv, hvilke positioner, jeg synes, vi skal ligesom ændre noget på, prøve at forstærke lidt måske, eller sådan noget der. Kom med alle de forslag, I har ned i kommentaren, som jeg altid siger, jeg læser alle kommentarer selvfølgelig, så bare skriv, hvad I lige har på hjertet, og ja. Yeah. Det her det er selvfølgelig kun første episode, og jeg ved godt, det kun var én kamp, jeg spiller. Jeg kommer til at spille enten 2 eller 3 kampe per episode fremover, det finder vi lige ud af. Men nu her, hvor der er transfervindue, så bliver det altså kun 1 eller 2 kamp per episode. Det bliver nok 2 kampe i næste episode, regner jeg i hvert fald med. Men i den her episode, desværre kun 1. Jeg håber, I har det okay med det i hvert fald. Andet, vi skal sige? Nej, ikke, egentlig ikke rigtigt. Altså, som sagt, det er kun første episode, så hvis der er nogle ting, I synes, skal anderledes til næste gang, nogle ting, jeg skal ændre osv., skriv i kommentarerne, hvis I har noget feedback, noget kritik osv. Som sagt, jeg læser det hele, og jeg skal nok prøve at tage det til mig selvfølgelig, hvis der er noget, jeg er utilfreds med. Skriv alt sammen ned i kommentarerne. Jeg skal nok læse det. Jeg tager det ikke som hate, bare roligt selvfølgelig. Jeg ved jo selvfølgelig godt, I bare skriver det i en god mening, hvis man kan sige det sådan i hvert fald. Men ja, udover det,
så er der så ikke rigtig end at sige, at det er tusind mange gange tak, fordi I så med alle sammen. Håber virkelig, som sagt, at det er en ny video, og jeg håber, I kommer til at nyde den her episode her. Tusind tak for den support, jeg gav på Ultimate Team-projektet i går. Det var virkelig, virkelig fedt for mig at se. Og hvornår episode 2 af den kommer ud, kan jeg ikke svare på endnu. Men meget, meget, meget snart i hvert fald. Der kommer 2 mere episoder af den i den her uge i hvert fald, så det kan jeg glæde jer til. Udover det, så er jeg sikkert rigtig at sige, at igen, tusind tak for ligesom alle sammen. Husk selvfølgelig at smide like på den her video, hvis I nød den. Subscribe til ligesom mere. Og vi ses.